Vi har været i en genbrugsbutik og køb, hvad hedder sådan noget, glas, små vaser til vores briller, som sådan noget bordpynt, og vi har købt flere forskellige slags. Og til jer, der har set videoer før, har set, at jeg købte sådan noget, skal lige passe på jer, noget snor fra min bestilling fra Kina. Og så vil jeg simpelthen bare lige prøve at udsmykke de her glasvaser lidt med noget af det snor her, så det kommer til at hænge lidt sammen, selvom alle vaserne er forskellige. Og ja. Jeg ved ikke helt, om jeg kan finde ud af at filme, at jeg gør det, men jeg vil prøve. Jeg er allerede lidt i gang her. Men jeg har ikke en holder til min telefon, skat. Nej, det er jo kreativt, så er det. Er lidt udfordret. Ja, jeg plejer at være kreativ. Må se, om jeg lige finder en løsning. Kan den bare stå? Det kan godt være, den bare kan stå. Måske. Men det kan man ikke. Det ved jeg ikke. Det er også irriterende lys, faktisk. Nå, vi må lige se. Jeg skal lige hente en saks. Kom her, vi skal ikke bordet. Så. Kan vi sætte telefonen på noget? Ja. Her. Nå. Jeg har den her, hvor jeg bare vil have lidt snor her i midten. Og så er meningen, at der skal være lidt blomster op. Jeg har puttet en lille smule sekundlim, tror jeg det hedder, på heromme. Og så skal jeg simpelthen bare have det afsluttet igen. Så jeg klipper min snor. Vi ser, om det passer. Og så er det meningen, at det simpelthen bare skal sidde sådan her. Jeg skal nok se, kan man godt lægge billeder op på videoen, så man kan se, hvad det er for noget, vi gerne vil have. Okay, vi kommer til at lægge et billede op her et eller andet sted, så I kan se ideen med det hele. Fordi ellers kan det godt lyde lidt tosset, at vi tager i genbrug og køber nogle glasvaser, der er forskellige. Og ja. Lad os se, om jeg kan finde ud af det her. Det er heller ikke se, at det bliver pænt, men så er det godt, at man bare købte det i genbrug, så det kan være så dyrt. Jeg er ikke rigtig skøn. Ja, det er jo. Brian har nået ellers at finde en sofa ind i genbrug. Ja, der er Sian, I sad der og snakkede om, hvor lækker den var. Ja, det var en stol. Nå, det var en stol. Ja. Okay. Det havde nok været nemmest med en limpistol i stedet for, måske. Det er selvfølgelig også varmt for fingrene, men... Så fik man da lim over alt i stedet for. Jeg limer kun enderne på. Det kan godt være, det ikke bliver så pænt. Det jeg lige sidder og gør, det er, at jeg lige trykker det ned, sådan så den bliver ved med at hænge fast. Er det ikke sekundlim, det her, eller hvad? Den måske ikke. Ellers så har vi noget andet lim. Jeg troede bare, det her det var sekundlim. Klister sammen hud og øjne på få sekunder. Okay, det lyder sindssygt. Så skal man pille prismærket af. Det gør selvfølgelig ikke af. Det er klart. Nå, det er sådan noget, vi lige må... og tid på et andet tidspunkt. Ej, kender I det, så er man gået i gang, så vil man gerne lige... Ja, så vil man gerne lige gøre det færdigt. Og det er sådan noget, der ikke lige gider. Så irriterende, når man sætter klistermærker på ting. Nå. Det fjerner jeg med en svamp og noget. Det ved jeg ikke. Et eller andet senere. Nå. Så har vi sådan en der. Den her, den tror jeg ikke, jeg gør så meget ved. Det er måske sådan noget, man kunne lægge ind i. Det kan jeg lige prøve at filme med. Sådan her. Så det er avispapir her. Det kunne være, man gjorde sådan noget her. Det ser faktisk meget cute. Oh.
Okay, det ser lidt sjovt ud. Nå. Så vi lavede den her først i hvert fald. Jeg overvejede lidt, om man skulle putte snor på det hele, men jeg tror faktisk, det bliver for meget, når det er. Så har jeg også købt sådan nogle søde nogen her. Og det tror jeg bare bliver noget af det samme. Fordi de er jo forskellige. Men hvis man sådan forestiller jeg mig at lave noget, der sådan passer lidt sammen med snorene, så gør det måske ikke så meget, at de er så forskellige. Op i mit hoved, så kommer det til at se ret sødt ud. Men spørgsmålet er, om der skal være hele vejen. Ned måske. Jeg har to. Det kan være, man skulle gøre det med den ene, og så den anden kun havde lidt. Man kunne også være vild at tage det hele vejen. Nej, det gider ikke. Det er for meget med lim og sådan noget. Det her snor, det lugter for sindssygt. Det lugter virkelig kemisk. Det kan altså ikke... Altså, det fungerer fint, det her, men... Det ved jeg ikke. Det er måske bedre at finde et eller andet godt noget i Danmark, i stedet for... Det kostede heller ikke så meget, det snor. Jeg måske ikke ved 8 kroner for det, eller sådan noget. Men det lugter fandme sygt. Det er svært at presse ud. Så skal jeg bare lige have den ene ende til at hænge fast. Jeg kan høre Sians musik, babymusik, baggrunden. Altså jeg bruger simpelthen bare det låg her til lige at holde snoren nede på. Det havde faktisk været lidt svært, hvis jeg havde din pandeting, så man kunne se, hvad jeg lavede. Men jeg bruger bare låget til lige at holde det nede, sådan her, sådan så lige indtil snoren lige har taget ved glasset. Så kan det godt være, at der er nogle kloge mennesker, der skriver, at det er det helt forkerte lim, jeg bruger, men ja, det hænger ved. Og det skal bare holde i 29 dage nu, ikke? Der er helt sikkert nogen, der har nogle flere gode idéer. Nu. Så jeg simpelthen bare... Altså jeg tror, det mest smarte, man skulle gøre, det var måske at putte lim hele vejen. Så det er ikke noget, der sidder løst. Men jeg gider simpelthen ikke lege så meget med lim. Jeg får det altid på fingrene. Så jeg laver den nemme løsning med kun at gøre det noget. Eller sådan lige i enderne. Så jeg ved, at de hænger fast. Det er faktisk ret sødt, det her. Kan I se? Så kører jeg den bare rundt langs. Skubber lidt op sådan undervejs også. Det er sådan svært. Min mobilholder er blevet en sådan holder til køkkenrulle. Så hvis der er andre, der skal lave noget YouTube, så kig, hvad I har i køkkenet. Jeg har også brugt, hvad den hedder, den der opvaskemiddel. Jamen, den holderen til opvaskemiddel og opvaskebørste, den har jeg også brugt nogle gange. Den bruger jeg især, hvis jeg skal tage billeder i hvert fald. Så har min telefon nemlig sådan en smart funktion, at man, hvis man tager håndfladen op, så går der sådan 3 sekunder, så tager den billedet eller sådan noget. Okay, kan I se nu? Man kunne jo fortsætte noget, men jeg ved ikke, om det bliver for svært med den kant her. Jeg tror faktisk, det er fint, at bare stopper her.
Nu skal vi gøre noget lim på. Lægger lige lidt lim. Lidt lim sådan frem og tilbage lige på det sidste stykke. Så lige er sådan en lille centimeter med lim til sidst. Gør jeg i hvert fald lige på den her. Så venter vi igen. Og nu er der gået 11 minutter med, at jeg har puttet snor på glas. Jeg håber, I synes, det er hyggeligt nok. Vores idé er så, at som I nok kunne se på det billede, jeg forhåbentlig har vist jer før, at så skal der noget lys og lidt planter, eller sådan lidt blomster i, og sådan lidt. Så skal det stå ovenpå. Ej, jeg kan slet ikke få det til at hænge fast lige nu. Så skal det stå oven på en træskive. Træskive, måske. Ej, det hænger bare ved mine fingre. Det er det, jeg siger. Jeg kan ikke lege med lim. Du er ikke. Brians far, han siger, at lim, det er klister bedst, når det først, altså sådan. Hvad han siger? Det skal lige tørre lidt, og så klister det. Er det ikke sådan, skal? Skal? Hvad? Din far, er det ikke, plejer han ikke sige, at det skal lige tørre lidt, og så klister det? Jo. Med lim. Så man måske skal vente lidt med at putte tingene på, så det ikke er våd lim, man putter det på. Jeg kan også bare filme igen, når jeg sådan er nået det færdige resultat, måske. Jeg har ikke engang en dusk, jeg kan lægge ovenpå. Hvis I forestiller jer, at det her, det står oven på sådan en træskive, så kunne det komme til at se sådan her ud. Med, og så kan I forestille jer noget blomster, et eller andet, opad. Det tror jeg altså bliver ret fint oven på en hvid dug, det her. Tror du ikke det? Jo, det gør det. Prøv lige at lukke til det garn her. Ja, lugter virkelig sygt. Ej, skal du godt lige advare mig. Det lugter ikke sundt i hvert fald. Så det er godt, vi ikke skal lugte til det hele hvidpels. Det lugter kemisk. Det lugter virkelig kemisk. Jeg har to af sådan nogle glas endnu, så jeg tænker, at jeg lige skal have lavet noget af det samme som det her. Ja. Bare lige en lille kort vid. Brian, han står og spiser banankage fra køleskabet. Og siger, han spiser banankage fra køleskabet. Mm. Det var bare lige en lille video, der faktisk blev ret lang lige pludselig. Om, ja, hvordan jeg putter snor på en glasvase. Ej, hvordan jeg laver pynt til vores bryllup. Ja. Til vores bryllup! Som er om 29 dage. Det er sindssygt. Altså i dag, hvor jeg filmer det, nok ikke den mindre end 29 dage, når I ser det, tænker jeg. Ja. Og det tænker du? Ja, det tænker jeg, for den kommer ikke ud i dag, ved jeg. Der er kommet en anden video ud i dag. Jeg skal lige sige, at jeg i hvert fald skarpe udregning. Ja. Du er sjov. Ja, jeg ved det godt, Sian. Mm. Du er gift med en komiker. Jeg er ikke gift med nogen endnu. Og også, du er stadig ledig. Nej, jeg er forlovet. Jeg er ikke gift med nogen endnu, siger jeg. Okay. Men nogen endnu. Med dig endnu. Jeg slutter den her video. Jeg tror, det er et godt tidspunkt at gøre det på. Ej, stop.